Rullediagrammer i praksis, et worked example med Snapchat. Hvad skal vi løse? Jamen, jeg vil modellere følgende handlinger i et rullediagram. Jeg vil tage et billede i Snapchat, eventuelt lægge et filter på, og sende et billede til en ven, veninde. Altså en forholdsvis simpel handling, og jeg vil bruge PowerPoint som mit værktøj, men det er ikke et krav. Du kan egentlig bruge andre værktøjer, du kan tegne det i hånden, det er helt op til dig. Der er lidt hjælp til det her. I teksten til videoen, der er der et link til en introvideo om rutediagrammer, så du kan lære de enkelte elementer i et rutediagram at kende, hvis du har brug for det. Og så vil der også være links til videoer om at bruge Snapchat, hvis du ikke kender programmet i forvejen. Jeg har her åbnet PowerPoint, og jeg har gjort et slide klar. Jeg har gemt den også. Jeg starter med at gå op under layout og lige sikre mig, at jeg har et tomt slide. Så har jeg mere plads til at arbejde i, og det synes jeg er passende. Så går vi i gang. Programmet starter her. Jeg højreklikker, dobbeltduk på map og siger rediger tekst, og så skriver jeg start. Vi skal altid have de her ellipser i starten eller i slutningen. Godt. Når man åbner Snapchat, så er den faktisk parat med det samme til, at man kan foretage valgmulighed, om man ønsker at lægge et filter på billedet eller ej. Så jeg starter med en valgmulighed, og der går jeg herned under rutediagram og tager det, der hedder en diamant, og så sætter jeg en diamant her. Sådan, jeg sætter den tæt på, så jeg har plads til nogle flere. Igen højreklikker jeg dobbeltduk på map, redigerer tekst, sæt filter på billedet. Jeg tror lige, jeg trækker den lidt ud, så man bedre kan se det. Du kan selvfølgelig ændre de her og give det en anden farve og alt sådan noget, men det vil jeg ikke gå ind i her. Jeg fokuserer på at lave selve rutediagrammet. Hvis vi nu siger, at vi ikke sætter et filter på, så skal man bare tage billedet. Hov, den smuttede. Redigere tekst. Godt gøre det her lidt mindre. Sådan der. Så har jeg en kopi af den figur her. Sætter den videre ind. Send billedet. Og til sidst, så tager jeg en kopi af den her. Og sætter det ind som en slut. Så skal vi jo have forbundet de her ting med pile. Jeg forbinder ved hjælp af en pil her. Sådan. Jeg kan jo rette det ind, sådan så de kommer til at stå lige under hinanden. Se, hvis jeg lige trækker lidt i den, så kommer der sådan en lodret linje, der gør, at jeg kan placere dem rigtig pænt under hinanden. Det fortsætter jeg med. Der. Og til sidst. Slut. Sådan her. Godt. Det her, det er jo, hvis jeg ikke vælger at sætte filter på. Så jeg skal lige have en tekst ind her, hvor der står nej. Sådan her. Og bemærk, at jeg har brugt den her op. Den, der hedder tekstfelt. Med den, der kan jeg placere en stor tekst hvor som helst på skærmen, jeg har lyst til at flytte det rundt, uafhængig af de andre figurer. Men hvis vi nu synes, at der skal et filter på, hvad så? Jamen, så skal vi have en kasse mere, som skal stå herude. Og der skal sættes filter på. Sæt filter på. Godt, så skal jeg lige have forbundet en pil derud til. Sådan. Det var det. Og så skal jeg igen lige lave sådan en tekstfelt her. Og der skal stå ja. Denne gang. Og hvis jeg har, eller når jeg har sat et filter på, så skal jeg så tage billedet. Og der bruger jeg en lidt anden pil. Det er meget praktisk herinde i PowerPoint. Der findes der sådan en knækket pil. Så jeg starter derfra
og fører den herover til, så får jeg lige præcis den pil, jeg gerne vil have. Det er det. Sådan arbejder brugeren sig gennem systemet. Altså, man starter programmet, og allerede her skal man vælge, om man vil sætte filter på billedet. Hvis ja, så sætter man filter på, og hvis nej, jamen så skal man bare tage billedet, og når man har sat et filter på, så kan man også bare tage billedet. Så skal man sende billedet, og så afslutter man handlingerne.